Så er det ikke 15. Så er det 15. Nå. Glædelig 15. december. I dag er det også 3. advent. Hvorfor det? Marcus og Martinus. Skal vi ikke starte med at se, hvad du har fået af julemanden i morges i sokken? Og jeg har allerede skrevet Holly 6 år. Hvor er det flot. Jeg har skrevet Holly 6 år, 0. Ej, hvor er det god, skat. Det er altså flot. Og så har jeg skrevet 0. Ja. Og en... Vil du gerne smage noget? Ej, hvor lækkert. Og i dag er det som sagt 3. advent, så der er også adventspakker, men vi starter lige med at klippe en af for pakkeklæderen. Og i dag er det den store, som Holly har ventet på, hun kom op til. Så det er i dag den store, så der er mange pakker i dag. Den var meget stor. Og jeg tror, det er en trøje og bukser. Trøje og bukser? Fordi den er ret god på den her. Ja. Og en emoji-pude. Var det ikke en emoji-pude? Emoji-bamse. Nå, en emoji-bamse. Og så den med hjerter i øjnene, det er den super. Det er i hvert fald min øjne. Og den er glad. Ja, det er den. Selvfølgelig kan vi åbne. Så vil jeg kramme den hele videoen. Vil du kramme den hele videoen? Åh, stor emoji-bamse. Og så er der jo adventsgave fra din mommor og morfar. Det er fordi, det er den tredje advent. Nej, det er ikke den tredje. Nå, den tredje advent. Der er 4 adventer i december. Mm. Og vi er nået til den tredje. Der er bare... Spændende. Hvad du får af din mormor og morfar? I adventer. Hvad er det? En julemandschokolade. Og en knaller. Og hvad er det? Et dinosaureræg. Hvor så skal du bare hive sådan her. Prøv at få her. Nej, men fordi jeg så... Bare du kan starte at hive. Skal vi se, hvad der er i? En lille figur. Og så plejer der at være en lille joke. En gåde. Hvad bliver der serveret til postvæsenets julefrokost? Svar. Te, brev, postevand og kuvertbrød. Siger du lige tusind tak for adventsgaverne til mamma og morfar? Tak. Så er der... Det var sødt af mamma og morfar. Så er der adventsgaver fra din mor og far. Til Holly 3. advent fra mor og far. Det er jeg spændt på. Det er nogle begge ting, har hun sagt i den her uge, hun ønsker sig. Åh, der var en snyder. Der var en fra... Der var en, der var pakket ind igen. Det er den, jeg har. Hvad er det? Bare lyserød. En popsis. Men det er ikke bamse. Man kan have den rundt om det. Ja, man kan have den rundt om armen. Men prøv lige. Den her parrede Holly på, da vi var i fødselsdagen. Og så skyndte jeg bare at tage den, når hun kiggede væk. Det er den her med isen. Ej, og så er der jo en gave mere indeni. Den her bliver hun også glad for, for den har hun også parret på i den her uge. Begge ting har hun parret på i den her uge, og hun ønsker sig. Så der er 2 adventsgaver fra mor og far i dag. Er det jo ikke helt? Og det er den der leprechaun. Var det den, du parrede på nede i Matas? Ja. For at vise den, skat. Det er en coladås fyldt med forskellige leprechauner, Coca-Cola leprechauner. Skal vi prøve at åbne den? Jeg aner faktisk ikke, hvor mange der er i. 6 leprechauner er der i. Var det gode adventsgaver? Ja.
Du skal tak til mor, far. Er det ikke rigtigt, du har peget på begge ting i den her uge? Ja. Jeg tror, at man kan skrue låret op. Åh! Åh, dufter af cola. Prøv at vise farverne på låret. Lad os se. Jeg tror, det er grøn med en Sprite. Er det? Nå. Nu se. Jo, se. En Sprite lidt på mig. Og der er også en Fanta. Jeg vil have Fanta på! Ej, hvor sjovt! Åh! Oh. Mamma, lad være! Okay, undskyld, jeg vil bare hjælpe dig. De sidder åbenbart ret godt fast. Skal jeg ikke prøve at hive dem alle sammen op, så du nemmere kan få dem op? Jeg tager ikke på. De sidder fast i bunden. Hvor er det, fordi der er sådan en pap? Jamen, jeg tror ikke, man kan åbne bunden. Jo, det kan man godt. Der er noget papir med i bunden, der er lidt... Åh, der er en Sprite! Nå, det er Fanta. Nå, jeg er Fanta. Undskyld. Og hvad er der mere? Så er der også en rød Fanta. Og resten er forskellige Coca-Cola'er. Og så er det jo i den her dåse. Ej, hvor fedt, skat. Så tager min lille op af de her. Det er sjovt med Sprite og Coca-Cola og to forskellige Fanta læppemad. Var det gode æbleskiver for mor og far også? Mm. Masse læppemad og en pomfis. Oh. Så fik du åbnet adventsgaver i dag også. Så må vi hellere fortsætte til alle dine julekalendere. Det er altså en ret god bøtte, dem der er fyldt med, med læbe på mig. Vi skal også have den her. Ja, den kan vi åbne, når vi lige har åbnet julekalender, ikke? Så er vi kommet til den 15. december i vores julekalender 1. 5. Nej, nej. 1-5. Yes. Du må gætte. Jeg skal gætte bøger altid. Hvor er det, der er så meget på? Dumbo, Pinocchio. Jeg vil den her, så den får lov til at få. Askepot. Åh, Askepot. Prøv at se, om mine læber, det glimter. Jamen, det er sjovt, for Holly elsker jo også Fanta sodavand. Så det er sjovt, der er to forskellige Fanta, en rød, orange og tre cola og en Sprite. Så er vi nået til den 15. i din babyborn julekalender. Ja. Ja. Jamen, den er på. Åh, nej, du kunne du sætte i dag. Næsten. Jeg gør sådan her, så kan du pille den ud. Hvad er det? Kan vi åbne, skat? Vil du så? Nå, tak for den ring. Undskyld. Lad os se, hvad det er. Det går ikke så godt med den taske, fordi den er altså ikke altid så god. Jeg tror altså, det er noget, hun kan have om halsen eller sådan noget. Tror du? Jo, og så kan du skrive hende sådan her navn. Det er en slags julehalske, jeg tror det. Men hvor skal man stå hendes navn? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det er lige meget. Nej, det må vi lige finde ud af i hvert fald. Men det er i hvert fald super sødt til din babyborn. Så er vi kommet til denne her akvabit. Og lad os se, hvad for et dyr, der skal laves i dag. Der skal blive lavet en pony. Ja, en pony. Hvor sødt, en ponyhest! Ja. Det er da mega sødt. Og nu kommer en af mine yndlings. Jeg synes, det er også min yndlings. Er det rigtigt? Jeg synes, den er så fed med Holly åbner, fordi man ved bare aldrig, hvad der er i. Eller jo, man ved det med godt, men jeg synes bare, det er nogle rigtig gode ting, der er i. Så jeg ved, at Holly bliver så glad. Og nu, jamen, hvis de fylder lidt meget derinde, så kan det godt være svært at trykke ned, skal jeg? Den er også ved at skille sig helt af den her julekalender. Kinderrød! Skal jeg lige prøve at få den op? Må der være et eller andet sted, man kan tage fat der? Men hvorfor er det læberne ødelagt? Hvor vi har taget mor og dame. Prøv at vise en kinderrød. Ja, og se til den 24. er stor, den er jeg også spændt på, hva'? Den 24. Og den 20. er også stærk. Ja. Nå, hun fik i hvert fald en kinderød. Jeg har lige en. Nå, undskyld. Så er vi kommet til denne her.
Og lad os se. Åh, den er stor. Den er faktisk større end mig. Åh, den var nem at åbne her. Det er garanteret. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Det er en. Nej, jeg tror mere, det er en potatisbestik eller et eller andet, hvis man kan få den op. Det ligner som vi. Det var det! En potato! Selvfølgelig må du da det. Så. Så vi kommer til den her. Den synes jeg egentlig også er ret god. Den her. Skal jeg tage papir herovre? Så skal vi finde den 15. i denne. Åh, det var du hurtigt. Det er en lille en. Det er nok karameller, så tror du ikke? Jeg vil næsten ikke åbne, fordi den er så lille. Det er karameller. Kan du tage den? Skal jeg prøve at få den ud til dig? En gul karamel og en rød karamel. Mega lækkert! Jeg kan lige gå den her omgang med dig. Sådan. Den tager vi lige op i slikbåden her. Eller slik. Skål. Så er vi kommet til julekalender nummer 2. Spændende, hvad der er den i dag. Jeg lægger den lige herovre, skat. Okay, jeg siger koko. Nå, okay, undskyld. Koko? Er det koko eller en fugl og en troldmand? En fugl og en troldmand. Det var en fugl og en troldmand. Svært i stenen, den tror jeg, der også nogle af jer kender, gør I ikke det? Det tror jeg. Så er vi kommet til den for din mor og morfar, og den første bogjulekalender, vi åbnede, den var fra en troldemor eller sådan. Så lad os se. Ja. Ja, nogle af dem har hun jo fået to i, fordi de rører lidt rundt herinde, så den var den snyder i dag. Nej, det kan de ikke. Og nogle af dem kan godt blive specielt. Nej, fordi jeg... Nå, okay, men det var i hvert fald en snydelåge, ikke også? Så går vi videre til juletræet. Juletræet rødt. Juletræet med sin pynt. Kan du få den? En mars. Lækker. En mars med pynt. Ja, jeg tager lårene herover, så jeg ved hvor det er. Så jeg kan smide. Den 5. Åh, det var du hurtigt. I store briller. Ja, skal jeg lige fælge kunden. Vil du tage den ud? Vil du tage den ud? Til din lønsefærdsdukke. Man startede et af med at få en dukke. Ej, prøv lige at vise de seje briller der, skat. Wow! Fedt. Jeg kan ikke passe. Kan du ikke passe den? Jeg kan se. Ej, de er lidt for små til dig. Nå, men så er vi faktisk kommet til den sidste julekalender. Her det er også den sidste uge. Ja. Det er perfekt. Til den 15. Det er en bar. Eller en Yankee bar måske. Er den her? Det var det! Der skal nok være nogle flere. Det er fordi Holly elsker. Jeg der har fulgt med i vores julekalender. Så elsker Holly jo de røde. Og hun har kun fået en rød karamel én gang. Lad os prøve at se på formerne her, hvornår der kunne være en rød karamel. Ja, det er nok den eneste nummer 23 faktisk, der kunne være en rød karamelskab. Ellers ser det ikke rigtig sådan noget, men det er nok nummer 23, for jeg tror også, at den var en rød karamel, var det ikke? Nej, det var sådan en skildpadde. Nå, det er nok en skildpadde. Det var en skildpadde. Men det der var tom to skildpadde. Må der ikke det? Nej. Nej, okay. Så fik I set alt, hvad vi havde den 15. december. Skal vi spise en slik nu? Ja. Hvor er det slik? Slik, skat. Der står sådan cirka 10 kilo slik. Det er ikke noget fedt, det her. Nå, hvad er det så? Der er ikke fedt, det ved. Kom nu over de der, du lige har fået. Så vil vi afslutte den 15. december julekalender, og vi ses igen i morgen til den. Jeg vil ikke være her. Den 16. december. Vi ses i morgen, og rigtig god 3. advent, og rigtig god søndag. Vi ses!